Freddy, var du til det sidste sådan sikker på, at det her det blev til noget den her gang, efter coronakrisen? Jeg vil sige, jeg holdt nærmest vejret en uge op til, fordi der er kommet så mange mærkelige ting hele tiden, ikke også? Det må være svært med planlægning og bane, så den har også ændret sig lidt line-uppet undervejs, altså. Vi har både haft zombies ind over 10 years after, og det har vist sig, at de her bands, der turnerer internationalt lige nu, det er næsten umuligt. Men vi håber da, at vi kan få nogle nye acts på, også fra enten England eller Skandinavien i 2022. Ja. Og så vil vi snakke om, hvad med en port? En kund for forrygte port? En port er genialt indgang, og vi har lige snart med en kunstner omkring os, der skal udsmykke flere af vores, hvad skal man sige, indhegninger. Og så vil I fortælle dig, sidste år, der I åbnede fustaserne, for at folk bare kunne drikke løs. Det var famous last words for min familie, det er godt. Jamen, selv tak, Ole, og I er jo altid velkomne hernede, og man kan sige, at vi tror, vi skal snakkes ved om lidt mere, sikkert i de kommende år. Det kunne man godt forestille sig.